Inden du sætter sensoren op, er det vigtigt, at du noterer sensor-ID og sensorkode for senere brug. Når du placerer sensoren i dit køleskab, er det vigtigt, at du sætter den øverst oppe på et tørt sted og med dobbeltklæbende tape. Når du har sensoren med den eksterne føler, placerer du senderen øverst oppe uden på køleskabet. Og føleren inde i køleskabet. Når du har et køle- eller frostrum, så placerer du senderen udvendigt og føleren indvendigt. Indvendigt skal føleren være placeret på højde med de øverste fødevarer.